I klar til at se, hvem vil være millionær? Spørgsmål nummer 1. Hvornår blev kong Christian den 4. født? 1577. Er I sikre på? Ja. Ja. Og det er rigtigt! Spørgsmål nummer 2. Hvornår døde kong Christian den 4. Det er 1648. Sikker? Ja. Ja. Og det er rigtigt! Spørgsmål nummer 3. Hvornår blev han gift? Nej, hvor mange blev han gift? 2. Sikker? Ja. Og det er rigtigt! Spørgsmål nummer 4. Hvad år blev han gift med Anne-Cathrine? Vi bruger en livlig. Ja. Hvilken en? Vi ringer til en ven. Ja. Det er 3 valgmuligheder. Thias, Frederik eller mig. Vi tager Mathias. Vi tager Mathias, helt klart. Okay. Og jeres tid går i gang. Ja, Mathias. Hej. Kan du svare os på det spørgsmål, der hedder, hvad år blev Christian den 4. gift med Anne-Cathrine? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg er stensikker på, at han blev gift med Anne-Cathrine i 1597. 97, så prøver vi det. Tak for det. Vi siger 1597. Ja. Sikker? Ja. Ja. Og det er rigtigt! Spørgsmål nummer 7. 5. Hvad land havde han mest? Sverige. Sverige, helt klart Sverige. Sverige er et lorteland. Er I sikre på det? Ja. Det er rigtigt! Woo! High five, ultra mega high five. Yeah. Spørgsmål nummer 6. Hvor mange børn fik han? 24. Okay, så siger vi bare 24. Sikker? Ja. Så hurtigt. Ja. Og det er rigtigt! Spørgsmål nummer 7. Hvordan mistede hans øje? Han Så mistede det er så en meget blyant. blyant. Derfor, pas på, man skal ikke Sikker? altid have en blyant Ja. i sin seng. Og det er forkert! Nå. Så tager vi bare det penge. I går hjem med 75.000. Nå, det er det, man. Ja. Det er det bedre end ingenting, gør. Ja. Nå.